Gå op her. Igen der. Vi ser mig på begreber, altså. Kan det? Hvor er den kommet? Kom derhen. Det er super godt. Vi skal hen på den der bane. Ja. Nej, den kommer hernede under. Vi skal blive her. Julius og Kapper, I skal blive her. Der kommer toget. Jamen, det må jeg også gerne. Der kommer toget. Kig lige her. Prøv lige at komme herhen. Jonas, prøv at kigge bagud. Jonas, prøv at kigge. Skal vi gå ned her? Vent nu lidt, vi har lige stille kommet kørende, vi har tid nok. Så der kommer et kæmpe tog. Nej, Jonas. Damptog. Hold nu, ikke svært.